Rising Danger. Vi spiller Super Hostile Latimer, og Martin synes, det er meget sjovt. Det er bare din intro hele tiden. Det er sådan, jeg starter. Rising Danger. Ja. Yep. Det er fordi, du ikke starter. Bum. Nå. Men hvor langt kom vi? Ja. Så langt. Har vi ullet... Gider du godt lave den af gravel i stedet for? Eller noget sten i stedet for det her? I stedet for hvad? Fordi det er forfærdeligt grønt. Det er lidt nemmere, fordi jeg får tre ære. I skal lige sige, hvad det er, I laver. For det ved de andre ikke. Eller jer derude. I ved ikke, hvad de laver. Nej. Du kan bare lade være derovre. I ved heller ikke, hvad I vil lave. Hvad laver I? Jeg ved vi skal heller ikke, hvad jeg laver. Martin, dit dyr. Her, Martin. Stå stille. Ej, når du laver den der, den der, den der, og den der til charcoal. Har Martin en lego en? Og så regner jeg også med at få din læderarmor. Det gør du ikke. Jo, for jeg skal ud og kæmpe. Den er selv lavet. Stadig, jeg skal ud og kæmpe. Okay. Mathias, hvor mange pickaxes vil du have med? Mange. Men hvad skal vi? Vi skal videre i det der rum. Jamen klarede vi den, ikke? Vi fik uldet derfra, gjorde vi ikke? Nej. Gjorde vi ikke? Nå. Det mente jeg ellers. Du flygtede i skræk, da du kom derned. Ja, det er fordi, det er så lang tid siden. Det ved jeg ikke. Nå ja, I må gerne lige skrive, hvad for en opdatering I synes, vi skal... Eller om I synes, vi skal opdatere serveren. For lige nu spiller vi stadig på 1-2-5 server. Yeah. Ja. Om vi så skal opdatere den til en 1-3-1 server i stedet for. Martin, jeg vil faktisk meget gerne bede om det der 3 igen. Hvorfor? Fordi jeg skal jo fakler. Der er altså sindssygt meget kul. Ja, jeg skal bare bruge træet til at lave sticks. Sticks. Hvor meget alt muligt har vi? Ikke særlig meget alt muligt. Okay. Hvor mange torches vil du have med ned, Mathias? Det ved jeg så ikke. Og det kunne jeg nok heller ikke høre. Er der en ovn? Back. Der er 15 iron ingots. Okay, jeg har 4 gange 64 torches. Mathias, er det nok? 4 gange 64? Ja. Det burde være fint. Godt. Benjamin, tager du med ned? Nej. Hvorfor ikke? Jeg gider ikke dø mere lige nu. Hvordan fanden havnede jeg her? Du gik ned ad stigen. Og Martin, så har jeg et ønske. Nej, men jeg stod og kiggede kisten nederst i kælderen. Lige pludselig så står jeg på anden etage. Martin, den der bro, ikke? Bro. Er du sød at lave en bro til den anden side af søen? Nå, badebro? Okay, ja. 3 fakler. Godt. Jeg har brændt. Og jeg har 4 æbler med. Har vi 4 æbler? Jeg har 4 æbler med dig. Mathias har 4 æbler med her. 4 æbler. Og jeg snød ikke, jeg sov. Okay. Hvad? Eller skulle der også have stået en console command? Ja. Man ved jo aldrig. Så er lige nogle faklerne på vejen. Den der kan jeg ikke bruge for. Hvor langt? Husk det der store sorte rum, Mathias? Det er jo noget det der, lidt... Det er hvor du bare flygtede i... Når jeg redde? Ja. Typisk, Mathias. Jamen, det var et farligt rum. Og de skeletter og mobs og alt muligt, de stirrede på mig. Jeg ved, at der også er nogle gas. Det er ikke for noget, Mathias, men det gør de altså normalt. Det var et stort, sort rum. Man blev nødt til at flygte. Mathias, det kan jeg godt huske, du begyndte at skrige over. Mathias, bare fordi det gik om Martin, så du ikke være bange for dem. Der er sgu da her mange mobs dernede. Jeg kan godt forstå, Mathias, han bliver bange, hvis han slår dem. Det er ikke altid fedt at være den grimme. Vel, Mathias? Det er sgu da dig, der er grim. Det er bare Christian. Jeg fyrer den bare videre.
Nå, Christian, er du på vejen? Eller? Jeg er på vej op et bjerg med sne på. Sådan. Så er du måske i nærheden. Måske. Jeg kan se det der store bjerg, hvor vi fandt en, et stykke uld. Jeg går op og henter en spand. Jeg er sgu lidt bange. Og kan du ikke hente to? Gå op og henter en spand. Du er tættere på virkeligheden. Hvad vil jeg sige? Eller det sagde tættere jeg. Tættere på virkeligheden. Kan du ikke lave 15 iron ingots? Jo. Du kan bare lave to. Men der er også et crafting table, så jeg kan ikke lave en spand. Er der ikke et crafting table? Der er også en crafting table. Så jeg kan ikke lave en spand. Men nu forvirrer du mig, Mathias. Christian, de to. Han snakker bare lort. Mathias. Det er fedt. Må jeg få nogle koordinater? 1, 2. Sjov, det der kæmpe 170, 80. Og det er begge to minus. Ja. Jeg tror, jeg har fundet det. Jeg troede, du ville spørge, om du må sidde ved denne plads. Jeg har fundet det, Mathias. Kom ind i din butik og spørg, om jeg kan få noget kebab. Du kan få kebab. Nej, det er ikke den. Martin, du er bare... Du kan ikke huske pigtræet. Ej. Det er en skældelse. Nej, men det er ikke det, jeg mener. Jamen, det er bare, det, vi mente. Ja, ja, men den der melodi, jeg brugte. Og du kan heller ikke huske pigtbusken. Nej, den er ikke... Den tror jeg heller ikke, han har set. Det er epic. Skal vi smide link til begge to? Det forstod jeg. Eller må de selv søge det? Hvad? Skal vores viewers se? Eller skal de... Hvad hedder det? Følebredden. Skal de have... De skal se, jeg skal de have et link? Sort skærm i videoen. Jeg synes seriøst, de selv skal gå ind og finde det. Ja. De ved at til nu. Bare søg på det. Pik busken. Og den er ganske underholdende. De er meget underholdende. Det er ganske underholdende. Hvad fanden sker der for det sprog, Christian? Ganske. Feels like a... Har du... Den er... Ja, okay. Du løber bare tilbage. Mathias, nede ved obsidian, dernede i det der rum. No. Ja, der døde jeg. Oh, der var vand på vej. Ja, jeg var lige ved at også falde ned. Der var vand. Eller, jeg faldt også derned. Godt, men der er... Men jeg nåede lige at ramme vandet på vejen. Der er masser af torches. Ja, der er et par stykker. Og en smule mad, det er dejligt. Spar på maden. Jamen jeg mangler heller ikke noget mad. Godt. Jeg har et stykke rotten flesh med som din aftensmad til nu. Hvis du er frisk. Jeg er helt frisk, men jeg gider ikke at spise rotten flesh. Hey, rotten flesh. Mathias gider ikke spise rotteflæsk. Er der firespit på den her server? Oh shit. Nej. Ikke dø. Og derfor må man ikke ryge i mit hus. Vi ryger sgu da ikke i dit hus. Vi ryger ikke engang. Det var sjovt, skille to. Jeg synes, du skal til at finde de træsure, som du har brug for. Yes. Og jeg er saplings, fordi at skoven forsvinder snart. Christian. Swap. Du skal ikke sætte ild til skoven, Christian. Fake the creepers. Vi har det sagt det til dig. Det er ikke smart at sætte ild til skoven. Jo, fordi så kan vi jo bare gå hen og finde de der ting, som skoven gemmer på. Christian. Ved du godt, hvor mange entities du spawner ved at lave ild? Nøj. Nej. Ved du, hvor svært at få en server og holde op i det der? Skulle jeg det? Ja, det skulle du. Fordi sidste gang du prøvede det, der var du ved at crash min computer. Det var sjovt. Nu kører min bærbar så heller ikke andet. Lige nu. Nu er Mathias' bærbar også ganske meget bedre end din, ikke? Det gør ikke nogen forskel, Christian. Det gør det da. Nej, for det ild I satte på min server, det var stort set ingenting i forhold til omfanget af den her skov. Nu bliver han sur. Og tætheden på den sags skyld. Christian, er du på vejen hen til det der sted? Ja. Det er godt. Jeg kan se en brun ko. Tillykke! Jeg kan se brun.
brun dirt. Tillykke! Er du da også død? Nej. Han blev skudt af skelet. Ja. Så jeg er ikke død. Jeg blev sprunget i luften. Nej, jeg blev ikke sprunget i luften. Der var en creeper. Der var faktisk to. Og... Der var en creeper. Nej, der var faktisk to. Men ja. Det skal I ikke høre noget om. Men ja, så var der en creeper, ikke? Så er der høen. Og den... Okay. Den, den... Nej. Den er outdated, Christian. Den er outdated. Den er bare så meget noget tid siden. Så ja. Meget 2012. Vi er i 2012. Nej, vi er i. Åbenbart ikke. Ved det bare ikke. Ja. Christian, han er i et bad. 2075. Okay. Var det en hentydning til, at du er gammel, eller hvad? Det? Nej, det var bare en hentydning til, at jeg levede i fremtiden. Eller at han var svagelig, du bestemmer selv. Sagde du lige, at du levede i fremtiden? Kreativitet og fremtiden. Jeg skal lige rimelig godt gå. Det er ikke ligesom Mathias, der begyndte at tale første tid, så nu tid, og så i måske tid. Det er fordi, man kan. Og det er lang tid siden. Ej, det er altså ikke særlig. Det er altså kun et par dage siden. Jeg ved godt, det var i går. Det var så i... Var det i går? Det tror jeg. Det er ikke i går. Det er lige meget. Den historie får I ikke derude. Men Mathias, jeg skal... jeg kan ikke huske den. Christian, hvorfor er du ikke kommet endnu? Det er fordi, jeg gik forkert. Fordi jeg ikke er kommet endnu. Nu bliver jeg nødt til at spise alt maden, fordi... Jamen, jeg har lige fået fuld mad. I hopper... Nej! Jo, det gjorde. Det gjorde du så... Eller de... Det skal ikke gøre. Jeg hader skeletter. De er skide irriterende. De vil ikke lade mig være i fred. Hvor ligger alle vores ting, Mathias? Dem har jeg på mig. Må jeg godt gemmer mig sådan... Ja, hvis du kommer hen til mig. Jamen, jeg er ved det der vand nu. Ja, men videre ned. Og igennem alt muligt. Og så videre ned ad trappen. Helt ned ad bunden. Så kan du se nogle skeletter og... Creepers. Ja, og du... Det kan han så ikke længere. Du kunne mærke den. Han kunne simpelthen mærke creeperen. Ja. Den kunne mærkes, eller hvad man siger? Den kunne mærkes. Hallo, fik vi nyt spawn point der at sove? Nej. Hallo, nej. Men der er warp point. Ja, det kan jeg jo ikke bruge til noget, fordi så ville jeg ikke gå til at sove lige ude foran, jo. Så kunne du også bare lave et warp lige ude foran, men se. Er det i orden? Ja, det er det. Bare du sover. Godt. Så hvor lang tid er det til at blive nat? Ellers så sætter du bare en seng, og så kalder vi det... Det er et spawn point. Jeg laver lige et lille break hus derude. Fair nok. Break hus. Husk materialer. Til yeah. Sådan, så jeg faktisk kan komme op. Det gjorde jeg ikke. Martin, jeg regner med, at du laver en ny seng til mig. Ja, det regner så ikke med, men okay. Nøj! Jeg skruer noget træ. Jeg noget træ. Noget sten. Husmor, hvor er det? Jeg er her ikke, og jeg er ikke din husmor. Det er fedt. Sådan, nu har jeg rigeligt materialer. Ty det ude foran. Er det sådan en cykelløb? Tur det ude foran? Ja. Tur det ude foran? Det er sådan lige rundt om haven. Ja. Ja, jeg kan godt nå det. Hvis jeg sprintjobber hele vejen, kan jeg sagtens det. Det er ikke nat, bare okay. Men du jo, sover nok, ikke, Martin. Det skal blive nat. Du sover ikke. Det skal blive nat, okay. Jeg skal jo have et warp point deroppe. Ja. Og det skal du så også lave med wow, shit. Alle kan bruge det våben. Ja, men det tæller før, når du har brugt din seng der. Og jeg hader dem. De kan komme bag, eller også bagfra jer. Ja. Nope. Der er mange mobs. Yeah. Øj, også den vej. Jeg overgår jeg ikke. Er du ikke lidt fucked, Mathias? Nej, jeg hader mobs.
Benjamin. Benjamin kan godt lige at slå dem ihjel med en arm pickaxe. Enig. Du er en arm pickaxe. Det kan Minecraft godt lide. Minecraft noob. Oh shit. Du drev. Godt. Sagde du lige oskur? Nej, jeg sagde oh shit. Du dræber mig ikke. Det er shit, ikke shit. Oh shit. Oh, min Shetlands pony, det var ikke så godt det der. Shetlands pony. Ja. Man. Nej, det er det helt samme. Tine pingvin, du er min her. Okay. Du er min pingvin. Hej Christian, du er lige gået glip af vores fælles sang. Ej, jeg hørte den godt. Du er min pingvin. Sur, at du lige ydømt 5 års Mathias' pingvin. Nu ved jeg lige præcis, hvad jeg skal bruge dig som pingvin til. Nej. Det lyder ulækkert. Det er fedt. Det er det, Thors Benjamin har været på, ikke? Nej. Benjamin har fået en dom. Er det værre end det Benjamin har gjort for dig? Jeg tror ikke han har gjort noget for mig. Shhh, Mathias. Benjamin, du har fået en dom. På 18 år. En dom? Nej. Christian, kom nu ned og hjælp mig. Jeg får tæv. Så må du bare gemme dig. Det kan man gør jeg også. Dø af sulte? Ja, det kunne man så godt. Kan man yes. Dø af sulte? Ja. Der kan man bare se. Så kan jeg se, at vi har server på hard. Og det er svært. Skal I skulle sætte den på easy? Nej. Ja. Nej. Det er så en ting, vi bliver nødt til at lave om til. Martin, vi sætter den ned på easy. Og vi har haft gjort det før. Det... Shit. Det er godt. Men jeg ved... Vi ved ikke hvorfor, at serveren har dem sådan... Den hader os og siger... Nej, du spiller super hostile. Du skal fandme være svær. Farvel. Fuck, der er creeper! Ja. Jeg ja, spiller creeper zombie. Åh, oh, shit, der er skelet. Creeper zombie. Creeper zombie med skelet. Det er jo det, det er jeg jo ligeglad med. Det er mere gassende, jeg er bange for. Wow. Eller blæsende. De er også slemme. Ja, blæsende. Blæsende. Yeah, jeg fandt tilbage igen. Nå. Jeg kan godt tage alle de andre mobs. Men skeletterne, dem hader jeg. Mathias, hvordan er det, jeg laver warp point? Sæt warp i et ord, og så hvad er navn? Sæt warp... HD. Sæt A-R-P. Og det er med P, ikke? Jo. Hold op med at lægge sammen! Og så mellemrum, og så det der, du vil... Ja. Hold it. Vi bliver nødt til at lukke serveren lige... Den lagger ellers. Ja, det ved jeg godt. Jeg kører flydende. Jamen, serveren lagger. Jeg kører også flydende, men når jeg hugger noget, så... Ja, jamen, det er serveren, der lagger, siger jeg. Det er også det, jeg siger. Så... Den er holdt op. Den er holdt op med at lag. Nej, ikke rigtigt. For mig er den. Nå, men vi slutter vel af, så... Nej. Jo. Og så sætter vi serveren på easy. Nej. Og så hvad hedder det? Håber vi det ikke går så galt igen i næste afsnit. Og vi faktisk får et stik guld. Er super hostile. Vi får et stik guld. Og Martin får ikke sin vilje med, at det skal være på hard. Nej. Så kan I sige farvel? Nej. Farvel. Farvel.